Hej alle sammen til den der YouTube-video. Men her er min storsøster. Det bedste YouTube et sted her. Det er mig. Nej, det er mig. Ej, stop faktisk. Så kan jeg lære det. Oh my god. Hvad koster det, Arne? Skal vi have ædgulke til tip i dag? Nej. Okay. Det her bedstefar. Ja, så hvor mange kilowatt-timer bruger du på? Jeg ved, mange kroner jeg bruger om året. Vi bruger nok 5.000 om året. 5.000? Ja. Det er sgu ikke galt. Du bruger mere end 5.000.